Ja, men for os er det jo en hyggelig aften. Det er nok det største ord, det er hygge. Der er også omsætning, men folk er glade, og de står i små mængder rundt omkring lille byen og taler, og det er jo det, der giver noget liv. Det er bare det, der er det vigtigste for os. Hygge. Det går super, kan du se. Vi har også lige haft musik i ungdomshuset, ungdomskulturhuset, big band og alt muligt. Så det er bare rigtig dejligt. Masser af unger.